Skål. Så jeg har med helt en klar væske i lige før. Helt det blå saftevand i. Shiny. Hjælper det? Hvis nu... Ja. Det ser ud som om der kommer mere gas. Lad det nu lige ligge lidt, Vennes. Det er lidt svært at kigge om der sker noget, når du ligesom laver noget med det hele tiden. Men der er bare så mange bobler, som jeg ikke kan se det. I hældte den rigtigt i til højre. Jo. Og prøv at lige at hælde den op på den var. Nå, jeg stiller dem op på plads. Hvad skulle der ske? Der skulle ske det, at den her, den reagerer mere end den her. Det gør det ja, men den er da mega langsom alligevel. Ja. Bare vi kan se, at der er en større gasudvikling her, så har vi også dokumenteret, at vi kan producere. Det var den smag god.